Nu skal jeg åbne øjnene her. Det var det der. Hey, hun der har du næsten selv. Hans den. Du skal filme det her næsten. Filmer du? Prøv lige. Lidt op. Kom her. Så, tag den her. Du ved jo godt, du kan. Ikke op i næsen, så. Du ved godt, du kan. Du kan næsten. Nej, du ved godt. Nej, op. Ned. Ja, du ved godt, du kan. Her. Så. Nu ligger det. Okay. Du kan jo næsten. Du kan sgu næsten. Jeg vil fortælle dig.